Ja, så kom posten til som den sidste. Det skal I ikke lægge noget i. Vi kommer, når vi kommer, og man kan sætte uret efter det, hvis vi, I ved, hvornår vi er der. Alle skal med. Ja, det er jeg så vidt enig i, og det er så sandelig også brug for. Jeg har bare sådan, jeg tror bare ikke, vi har helt fat i danskerne længere. Al vores snak om 2020-planer og ditten og datten, det ligger så fjernt fra folk. Og det har DF desværre lukreret en hel del på. Alle de løsninger, der på papiret virker som rigtig, rigtig smarte, og man kan lige fifte lidt og flytte lidt rundt, det er mennesker, vi flytter rundt på. Det er mine kolleger. Det er socioassistenten. Det er min svigermor som plejehjemsassistent. Det er lidt mere bøvlet at flytte på folk i virkeligheden. Og derfor har de planer, man laver, ikke rigtig hold i den virkelighed, som folk de oplever. Når jeg om morgenen står på Jørgen Postkontor og sorterer post op, ja, der er stadigvæk noget. Så er det ikke ligefrem 2020-planer og så videre, vi snakker om. Men det er den tryghed, hvis nu vi skulle miste vores arbejde. Er vores arbejde der om 5-10 år? Hvordan er vores arbejdsmiljø og udsigten til en alt for tidlig nedslidning? Kan vi overhovedet arbejde til vi er 71? Det er der mange postbud, der ikke kan. Det er der mange andre med hårdt fysisk arbejde, der ikke kan. Jeg var selv til det her industrilandsmøde i sidste weekend, som der blev talt så meget om, og var selv en del af den statistik, der var bekymret over arbejdsmiljøet for vores kommende generationer, at det bliver værre. Og man frygter også rigtig mange, at vores arbejde ikke er der om 5-10 år. Det er noget, vi skal tage alvorligt. Og derfor er det ikke godt nok. Og det mest naturlige for mig at sige er, at godt arbejde er godt for alle, også i fremtiden. Helle sagde, at man skal se fremad. Jeg er helt enig. Man skal aldrig se længere, end man stadigvæk kan se nu. Tak for en god konference. Tak for det.